Nu har jeg knoklet landet rundt, plus lidt Sverige og lidt Tyskland, lidt Norge, optrådt 300 gange om året i 30-35 år. Ja, så gør det på Jamaica, de skal heller ikke have det for godt dernede. Men der er visse dage og visse engagementer, man ikke glemmer i en hast. Og når vi nu sidder her med ene Henninger her fra Fjerritslev omegn, så kan jeg ikke lade være med at tænke på en gang, jeg skulle spille til en gymnastikopvisning i Kolderup. Gymnastikforeningen og skytteforeningen. Ja, det er lige en træmand med rifle. De er også mellem med jakkeforeningen. Så behøver det nemlig ingen usmider til opvisning. Se, det der kniv med sådan en lille idrætsforening, og det kniver nok alle steder i Danmark, det er pengene. Med at få træner til Vejle, gymnastik og skytteforening. Og lære noget kurser, og så få lidt med hjem. Så oppe i Kolderup ved Fjerritslev, der havde de kun én til at stå for det hele. Det var lærer A. Mortensen. Geografilærer. Han tog sig af det hele. Og hans livs største dag, det var, når de sluttede vintersæsonen i forsamlingshuset i Kolderup. Så var han jo manden på scenen. Og konen Magda med tvillingerne Edvin og Inge-Lise, de var deporteret til tre bænke nede ved kakkeloven. Og skulle ikke blande sig i programmet. Og jeg var engageret som pianist med bassist Poul Erik Jensen. For det var uvidet orkester den dag. Og lærer Mortensen, han kom op og siger, goddag Poul Erik, goddag Poul Erik. Henholdsvis Jensen og Krogen. Vi skal have en seriøs opvisning. Vi er ikke flere borgmester med. Og Fjerritslev Avis. Og så sidder sporkassen ned med kontorchefen. Der skylder vi også noget penge. Så jeg vil gerne have det gå efter bedste måde. Så. Vi har tænkt os her fra festivalet, det er også mig, sagde han, og starte med i alle de rige lande i efterur. Kan I klare det? Så. Der sagde jeg til ham, det er mig, der har skrevet den. Så sagde han, nej ja. Den vidste han ikke, om han skulle tykke i sig, men nej, jeg vil tåre en alligevelse. Vi har et problem på dem, det kan vi fortælle om senere. Det drejer sig om det med at få gutterne ind. Vi er 8 mand på hver hold. Vi starter med det, vi kalder A-holdet. Det er dem, der tumler rundt på en traktor hver dag, så. Og det er jo ikke ene. Det er jo ikke det kongelige ballet, men der vil jeg gerne have, du hjælper dem lidt med musikken, så hvis jeg springer lidt skulle kigge, så du lige, kan du ikke slå noget Walter på klaveret? Og det lover jeg naturligvis, for man har prøvet så meget, og vi fik jo også penge for det. 120 kroner med transport. Og vi blev stillet op på scenen, på Lea Jensen og på Lea Krogen med bas og piano, og Lea Mortensen, han styrte rundt, og så hans børn der, som jeg sagde før, tvillingerne, Edvin og Inge-Lise, de ville ikke sidde nede ved Magda med konen. Hun sad nede ved kakkeloven med den her lagtask. 1785. Nå. Og så vil jeg ikke have rendt igennem lokalet, mens han havde sat så mange papirer med sig, han skræmmede. Der var jo 4 hold, der skulle ind. Så når han kom forbi børnene, de var ikke klar over dagens højtid. Så de rykker ham sådan noget i jakken og sagde, for, valg mig her, driller. Så sagde Edvin og Inge-Lise, gå uk. Så læste de tilbage igen. De sprang med buk over de her taburet, der var sat ind. De havde lånt ned ved bageren, for der var kommet flere, end de havde regnet med. Og så stillede han det første hold op. A-hold. 8. maj fra Kolderup og omegn. Forstærke med bagerens søn fra Fjerritslev. Så sagde han til dem, gutter, nu skal vi vise, hvad vi duer til. Vise, hvad vi har lært i vinter. Pavel, skulle den lægge navn til, hvis I kikser. Og så vil jeg lige se til dig. Jeg vil se til dig, Oscar, der er fanebærer. Han var 2,20 meter over skulderen. Start med venstre ben, og Krogen begynder med at spille klaver.
Og så for guds skyld, vi har fået en ny fan fra Valdemarstavn. Og der er 7 mohager i spyd. Og det, I ved, der er lavt til døren her for samme sus. Og jeg vil ikke se, at I render fanden ind i dørkampen. Hold lav, hold lav, sagde han. Hold fanden lav. Så faldt der ro over lokalet. Så stak han hovedet ind og brølte op til os på scenen. Klar til første holdet. Og vi vil gerne bede forsamlingen synge med på i alle de rige lande. Værsgo, Poul Krohn, vil du spille for? I alle de rige lande, hvor ender i verden går, jeg fætter med åbent bange, hvor kan jeg for alvor tro? Hold for Anton! Ikke pille, ikke pille. Jeg vil gerne på Koldrup Idrætsforenings vegne byde hjertelig velkommen til kone og børn og til Fjerdslev Avis, der skal skrive pænt om os i morgen, og til bankbestyren og sportkassen, der har leveret en ny rullemadras til i forening. Så vil jeg bare bede om stillhed og fred i lokale. For det er ikke det kongelige ballet. Det er vi klar over. Men vi er også gode. Vi er gode nok. Vi er gode nok. Men det kræver ro. Det er svære øvelser, vi skal igennem. Jeg vil bede først holde. Vi rykker ud på 1, 2, 3, 4. Ud til ribberne strid. 1, 2, 3, 4. Hold for satan også. Og så vil vi tage efter katekismussen fra Vejle, skytte og gymnastikstævne. Den bitte nemme øvelse, der vil vi starte med, der hedder fædder ud og fædder ind. Og så vil vi gerne bede Poul Krohn med orkester spille Holiday for Stringers. Hold fra af. Ja, det løber løbst, det løber løbst. Du så Poul, du spiller sgu også for hurtigt. Ja, sammen ben, vi sender først hold ud i kloren, i alle de rige. Værsgo, Poul. I alle de rige lande, hvor hænger i verden går, jeg venter med åben bande, hvor hvad jeg for alvor tror. Ja, det var så først holdet. Så er vi inden vi går til eliteholdet. Har lov at præsentere vores nye fane i gymnastikforeningen, vi har fået af Valdemarstavn. Der er jo korvespyd på med 7 modhager. Og der er jo lov til loftet her for sammen. Jeg har sagt til Oscar, der skal bære. Pas på loftet. Men vi løber risikoen, Poul. Værsgo, eliteholdet ind på gulvet. I alle de rige lande. Og vi spiller, vi spiller, vi spiller, vi spiller, vi spiller. Og der kom ingen ind. Der kom ingen nogen ind. Så jeg ud i øjenkrogen, hele bestyrelsen, de har fat i fanden dernede. Der sad en 3 tommer ind i muren. Og de råbte i tak, der var 2 brandmajorer med. Hup! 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 Det var der, sagde Månsen, gymnastiklæreren og kommunelæreren. I skulle holde lav. Nå, er vi klar igen? Ja. Poul Krohn, i alle. Hold fej. Så er der gerne som en bitte forklaring her til eliteholdet. Som idrætslærer i Kolderup og ulært kommunelærer i Fjerdslev. Vi har haft visse problemer med eliteholdet. For efter etiketten og papiren fra Vejle, der skal der være 8 mag på holdet. Og vi har kun 7. Vi har Jan ind som soldat. Ingeniørtroppen i Randers. Men Bærens Valmer har i lov ved 8. maj.
for at gøre symmetrisk. Så I må tage, som det kom. Og vi må se lige en kvart omgang igen. Jeg tror, vi skal prøve den her med at fløjte til i B-dur, der hedder den her whistling. Den her river kvejmars. Det er ligesom, det giver sådan noget mere. Og publikum er hjerteligt vel. Så kom tvillingeren hoppen op igen. Så stoppede han transmissionen, så sagde han. Han glemte jo mikrofonen, for han var ikke vant til at tale mikrofon. Men det røg jo ud i hele lokalet. Even Eglise, nu har jeg sagt det 3 gange. Gå uk og blik uk for satan. Ja, undskyld. Ja, det er børn, ja. Vi har eliteholdet på gulv, og vi tager river kvej, vi tog den i B-dur, det er nemt som pianister. Og der fløjte vi til, og der er alle velkommen til at fløjte med. Ja, venstre, ja, det er godt, Anton, ja. Giv en og træk op etter, ja. Hold ind på midten nu, hold ind på midten, ja, for sammen, ja. Hold for ej! Så vil det. Ja, I will say, vi klarer indmarsen. Hej godt. Tak til orkestret for god, rigtig trætning. Men de kom også fra Livgarden. Så var der Jern som formand i Koldrup Gymnastik, for en spørger, hvor fanden er rullemadrassen? Der skal jeg jo bruge nu. Så sagde kogekolen, hun var i gang med at lave kaffe til. Og der lå 12 vinebrødstænger, der havde været dybfrosten. Det skulle jo også have en 3 timer til at komme op til overfladen. Og rullemadrassen, den lå ude på mødingen, den havde ikke haft det ind i 3 måneder. Så den her ligger 720 liter vand. Men langt om længe, så fik de en slæbt ind på gulvet. Bøge, parket. Og så er det rullet nu, så snitte vandet sådan over nu, ligesom sådan en sprinkler. På haven. Og så kiggede Lærer Målsen ned og rækket ret ind for neden, ret ind for satan. Ja. Hold! Så har vi nok det sværeste. Der vil jeg gerne bede om total ro på bænken. Even Inglise, gå lige til mur for satan. Og Maud, hun sagde, nej, hun har slet ikke noget med at gøre. Hun, sådan er de koner, de skal have skylden. Men det var mandens største dag. Kommunelærer Morgens og gymnastiklærer. Så har vi nok det sværeste, vi kan stavle på benen her i Koldrup. Det er nok noget med, at vi skal nok virvle søndag ud af forsamlingshusen nu. Hvor vi slår fædret ned, så hæger den op. Og så skal vi nok have noget smart musik, Poul. Men der har vi det vanskelige her med, det er Bærens Valmer her i 8. mand. Her er ikke rigtig trænet, men vi skal jo være 8. Men vi prøver, og vi beder om ro i lokalet. Og de er syv, men de kom godt nok rundt. Dong, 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 dong. Så kom Bærens Valmer, han kom dummen. På 110 kilo. Han nåede lige op på hele basseren. Men så kunne træneren godt se, Lærer Morgensen, han kunne godt se, at Valmer var på vej tilbage. Så han sprang lige med 3 fingre og fik ham rettet op. Og så sagde han, ja, det var så eliteholdet. Ja. Så vil jeg gerne sige tak til byens borgere, der er kommet. Og så har vi 2 stykker brød til hver fra idrætsforeningen. Og sportkassen, de har givet en bitte ting til magfolk. Så kom Edvin Egelise, de kom hoppen igen over det her bord. Så kunne han ikke tage mere Lærer Morgensen, så sagde han, Edvin Egelise, jeg har sagt det 4 gange nu. Gå uke, blik uke, for satan. Og så råbte han ned til konen, der sagde ned i kakkelen. Magda, du kan fandme også sige et af dem, sagde han.